Jamen, velkommen til. Jeg skal holde et foredrag i dag, som handler om sport og om moral, eller måske i højere grad om den moral, som vi forestiller os, der findes i sporten, eller som sporten kan være med til at opdrage til. Det er jo sådan, at vi alle sammen har en klar forestilling om, hvad sport er. Vi ved jo godt, hvad sport er for noget. Sport er jo nemlig det sted, hvor man kan få noget motion, hvor man kan nyde naturen, hvor man kan være sammen i et socialt fællesskab, hvor ens børn kan lære forskellen på at tabe og vinde, og at man skal gøre det med samme sind. Det er i hvert fald den måde, vi godt kan lide at fremstille sporten på, som det her karakterdannende, opbyggende projekt, som måske endda i en eller anden forstand kan være med til sådan en form for demokratisk dannelse. Det er den måde, sporten sælges på af organisationerne, af politikerne og i et vist omfang også af sponsorerne. At det er det indtryk, man gerne vil give. Og når man sælger det budskab, så gør man det gennem en række sådan klassiske argumenter. Hvad er det, der er årsagen til, at sport har de her egenskaber, at det har den her karakterdannende funktion? Et første argument, vi bruger, det er, at sport er baseret på lige vilkår. At vi siger, at det er et udtryk for, hvordan sport er. Det her, det er Nikolaj Valujev, den russiske bokser, som er 2,15 meter og vejer næsten 150 kilo. Han bokser mod folk, der er meget mindre end ham selv. Men det er jo ikke den eneste måde, hvor uligheden i virkeligheden er til stede på i sporten. Fodboldklubber har ikke de samme vilkår. HB Køge kan ikke gøre de samme ting, som FC København kan, som ikke kan gøre det samme ting, som Real Madrid kan. Ligheden i sporten er i høj grad en illusion, og også i forhold til, hvad skal man sige, internt på et enkelt hold, er mennesker jo heller ikke ligeværdige i sporten. Man kan bare kigge på de kontrakter, fodboldspillere har på et hold, og vil vide, at de ikke er lige meget værd. Så forestillingen om lige værd og lige vilkår er til et vist omfang en illusion i sporten. Et andet klassisk argument, vi bruger, det er, at sport er sundt. Det er også derfor, at vi hylder sporten og siger, at det skal man gøre, eller at det er en fornuftig strategi og en god ting at putte penge i. Sport er sundt. Men vi ved jo også, at hvis det er, man skal vinde, hvis man er cykelrytter og skal køre stærkt op ad et bjerg, så kan det betale sig at smide så mange kilo som muligt. Fordi alt det, man skal slæve på, er dødvægt. Er dødvægt, det sætter en tilbage i konkurrencen. Derfor kan det betale sig at komme til at ligne en KZ-fange, at det gør en stærkere. Så vægtpineri er en almindelig ting i sporten. Som gør, at og derudover så har vi jo så alle de skader, som man får. Altså, at vi ved jo, at fodboldspillere, ishockeyspillere, håndboldspillere har en mængde skader, som gør, at argumentet om sportens sundhed måske heller ikke er så stærkt endda. For slet ikke at sige, at det faktisk overhovedet ikke er stærkt. Et andet argument, vi bruger, er, at sporten fremmer moralske kvaliteter hos dens udøvere. Det er jo også det, vi fremfører, men når man kigger efter, så opdager man, at det sjældent er tilfældet. Man hører med jævne mellemrum trænere fortælle deres spillere, at de skal uskadeliggøre en bestemt spiller, tage ham ud af spillet. Vi trækker et rødt kort. Sørg for, at nogen ikke længere kan yde det, som man måske havde forestillet sig, at de skulle yde, og derfor kan der være grund til at sætte dem ud af spillet, som man kan se her. Og endelig så har vi den her forestilling om, at sport er baseret på fair play og sportsmanship. Men når tingene koger, og det går hårdt for sig, som her mellem Totti og Christian Poulsen, hvor der er en spytklat på vej i hovedet på Christian Poulsen, så er det jo svært at opretholde forestillingen om fair play og sportsmanship, at det ligesom skulle være et grundlæggende karakteristika ved sporten. Det er der
ikke meget, der tyder på. Det vi får øje på her er, at der ser ud til at være en skelnen mellem det, at man kunne kalde på den ene side sportens ånd, og på den anden side sportens væsen. Sportens ånd er præcis de idealer, som vi tilskriver sporten udefra. Det var dem, jeg startede med at nævne, når vi siger, at vi godt ved, at sporten er det her karakteropbyggende, alment dannende projekt. Så til sportens ånd kan man sige, at det er netop idealerne om fair play, om sportsmanship, om kammeratskab og sammenhold, om dannelse, om karakterstyrke og måske endda om demokratisk sindelag. Det er værdier, som ikke hører til internt i sporten, men som netop tilskrives sporten udefra. På den anden side har vi så sportens væsen. Sportens væsen kan man måske bedst forstå som sportens indre drivkraft. Den består blandt andet, og måske især først og fremmest, af viljen til sejr. Den er kendetegnet ved det olympiske motto, hurtigere, højere, stærkere. Altså ikke hurtig, høj og stærk, men hele tiden hurtigere, højere og stærkere end dem, der var før en. Sporten er baseret på sammenligninger og på forbedringer, og den er baseret på en stræben mod fremskridt og perfektion. Så på den måde kan man sige, at vi på den ene side har sportens ånd som sådan et pædagogisk ideal, og på den anden side har vi sportens væsen, som er sportens praktiske realitet. Altså det er den måde, som sporten i virkeligheden fungerer på. Men sportens praktiske realitet er ikke nogen god måde at sælge sporten på som politiker eller organisationsmand eller sponsor. Der er det langt bedre at læne sig op af de her principper fra sportens ånd. Og det er da også det, man gør i den olympiske bevægelse, den internationale olympiske komité, i deres, hvis man kigger i deres formålsbeskrivelse, paragraf 1 og paragraf 2, så vil man kunne se, at her, der, når man skal fortælle, hvad olympismen er, jo, som jo er den ypperste form for sport, så hedder det, at den olympiske idé søger at skabe en livsform baseret på glæden ved at præstere, den dannelsesmæssige værdi af det gode forbillede og respekten for universelle, fundamentale etiske principper. Så det er jo præcis sportens ånd, som den udfolder sig i det olympiske charter. Men der er ret langt fra den her forestilling om, hvad olympisme eller sport er, og så til sportens virkelighed. Et godt billede på det skisma, som der ligger i forestillingen mellem sportens ånd og sportens væsen på den ene side, er, at som jeg lige sagde, så er sportens ånd baseret på de her principper, som den olympiske bevægelse også ligger sig op af. Men samtidig så kårede IOC, altså den internationale olympiske komité, de kårede i 1996 Muhammad Ali til historiens største sportsmand. Altså ikke årtiets eller århundredets, men historiens største sportsmand. Og Muhammad Ali var jo kendt som en bokser, der gjorde alt, hvad han kunne for at kyse, intimidere, psykisk ødelægge og nedbryde sine modstandere, så han kunne feje gulv med dem, som man siger, ikke? Så vi har altså på den ene side en atlet, historiens største atlet, der i den grad baserede sin karriere og sine store bedrifter på det, som vi har kaldt sportens væsen, men som af en organisation, der baserer sig på sportens ånd, kårer ham som historiens største atlet. I kan se og forstå det skisma, der ligger der, at det er ikke nemt på den ene side at opretholde forestillingen om sportens ånd, og så på den anden side lave en ranking af, hvem der er de største og de bedste atleter. Så vi har altså det her skisma mellem sportens ånd og sportens væsen på den ene side, som ikke altid anerkendes af organisationerne, men som, hvis der er nogen, der har fingeren på pulsen i forhold til det her, så er det reklamebranchen. Og her skal vi se en reklame fra
sportstøjsfirmaet Nike rettet mod deres sydafrikanske marked. Prøv i det her klip at lægge mærke til, hvad det er for nogle værdier, hvad det er for en fortælling om sporten, som Nike lægger vægt på, når de skal sælge deres produkter til Sydafrika. My body is my weapon. This is how I fight. How I defend. Deter. Attack. This is my weapon. How I defeat my enemies. How I win my war. How I make victory mine. This is my weapon. This is how I fight. Ja, det er jo ret tydeligt, at her er det ikke de karakteristika, der gælder for sportens ånd, der lægges vægt på, men det er begreber som kroppen som våben, sport som krig, forsøget på at afskrække ens modstandere, at nedbryde dem. Og vi ser billeder af kroppen, der netop blev brugt som et våben, der gennembryder en mur. Vi har udspringeren, hvor det er billedet er blevet lagt ned, så udspringeren ligner et projektil, der bevæger sig ind i sådan et ballistisk materiale. Og vi har til sidst gennembrydningen af muren, altså med vold at gennembryde den menneskemur, som de andre gør. Og til sidst fodboldspilleren, der som The Smoking Gun går ud af scenen til sidst. Så her har vi klart det billede, som ligger i forlængelse af forestillingen eller vores idé om sportens væsen. Det vi kan konkludere så langt er, at sportens værdier grundlæggende står i modsætning til de værdier, der dominerer i det omkringliggende samfund. Sport opdrager grundlæggende til nogle værdier, som ikke er dem, som vi normalt hylder i det omkringliggende samfund. Årsagen er, at i sporten er sejr det vigtigste. Det er sejren, der er omdrejningspunktet. Forestillingen om kammeratskab, det sociale, motion, naturen, sundhed, er på ingen måde det, der dominerer hos elitesportsmanden. Der er sejren det vigtigste. Altså det er nemt at tage, man kan tage et eksempel for at pege på det her med, hvordan værdierne er i modsætning til, hvad der gælder for det omkringliggende samfund. Normalt så betragter vi det som helt uantageligt at slå på hinanden. I boksning er det et grundvilkår. Der er det simpelthen det går ud på. Så er der mange, der vil mene, at boksning er et dårligt eksempel, fordi de synes, at boksning i øvrigt er en sport, der skal forbydes. Men også i alle de andre store danske sportsgrene, håndbold, ishockey, fodbold, er vold en naturlig del af det at kunne klare sig. Volden er simpelthen en nødvendig forudsætning. Det ser man blandt andet i stenhårde taklinger, der indimellem mistimes, så modspillerne kommer til skade. Det kalder man for a part of the game. Men indimellem så er der det, som i kommentatorsprog hedder svinestreger, men i virkeligheden så er det jo just another part of the game. Altså at man netop bruger de her trick her til at intimidere og nedbryde sine modstandere. Så volden er en central faktor i sport, og det er træningen, som træningen bruges som den oprustning, der skal til, for at man kan klare volden og bruge volden. Altså at man kan opbygge det kropslige panser, så man bliver stærk nok til at modstå de slag og kan vinde sine dueller i enten håndboldkampen, fodbold, ishockey, hvor det nu måtte være. Så volden er altså et centralt element ved sporten, og
Det er det, som atleterne ruster sig til, eller gennem deres træning ruster atleterne sig altså til at kunne klare volden og bruge volden over for deres modstandere. På den baggrund kan vi uddybe vores pointe om sportens ånd og sportens væsen ved at pege på, at sport i virkeligheden, de personkarakteristika, man udvikler gennem sport, er i virkeligheden baseret på de kristne dødssynder, eller ser ud til at følge de kristne dødssynder ret godt. Og på den måde kan vi pege på sporten som djævelsk eller ukristelig. Det er et vigtigt karakteristika for den dygtige sportsmand, er for eksempel hovmod, altså at man hoverer over for modstanderen, hvis man har scoret, hvis man har gjort noget godt. Det er vigtigt at vise, at man er den, der har overhånden. Grådighed er også et fremtrædende karakteristika, altså viljen til at vinde og viljen til at vinde mere hele tiden. Misundelse kan være en god drivkraft i forhold til at ville have det, de andre har, og dermed ville træne endnu mere. Vrede i form af aggression, siger man jo også tit, at det er et produktivt karakteristika eller karakteristikon, der fremmer ens aggression og vilje til at yde det maksimale. At hvis man bare læner sig tilbage, så og vil man det jo ikke nok. Så kan man sige, jamen det var jo kun 4 ud af de 7. De sidste 3, utugt, lediggang og froseri, er i en vis forstand faktisk det, som eliteatleten får mulighed for. Tænk på David Beckham eller Niklas Bentner, eller nogle af de andre Manchester-spillere, hvad der har været af skandaler omkring dem. Altså at elitesporten giver faktisk mulighed for utugt og lediggang i den forstand, at de jo ikke træner mere end 10-15 timer om ugen, resten af fritid, froseri, indkøb af dyre ure, biler osv. Så vi har altså en moral i sporten, som er baseret på netop de karakteristika, som kendetegner de kristne dødssynder. Så på den baggrund kan man sige, at sporten jo altså ikke opdrager til den moral, som vi ellers gerne vil have den til at sige. Sporten er ikke et sted, hvor moralen er fremherskende. Hvis moral findes i sport, så er det ikke på grund af sporten, men på trods af sporten. Sport fordrer hos eliteatleterne selvtillid, aggressivitet, det fremmer aggressivitet og selvtilstrækkelighed. Det betyder ikke, at eliteatleter bliver aggressive, asociale, selvtilstrækkelige borgere, men at de må leve i 2 verdener, hvor de kan pendle mellem sportens værdier og så det omkringliggende samfundsværdier. Fasen, hvor man skifter mellem de 2, er typisk omklædningsrummet, og på den måde kan atleterne altså pendle mellem de her 2 verdener med de 2 sæt af moralske værdier og normer. Tak fordi I lyttede.